Og filme dig en lille smule her, mens du stadigvæk smiler. Hej, bruden. Hej. Vi skal have lavet sådan noget fælles. Hej, bruden. Hvad var det, du hed? Anne-Sophie. Anne-Sophie, jeg hedder Kenneth. Hej. Så slukker vi igen. Hvis du vil tage fat, så må du følge den chance. Der er for romance lige for næsen af dig. Det er utroligt, hvad jeg kan stå og sige. Han er urolig og tænker sikke en pige. Det kan man tydeligt se, hun kender vejen. Så det hun vil og mere. Jeg er helt befippet, fordi at hun har budt mig. Det er temmelig flippet, men jeg tror hun har skudt mig. Hvor skal vi sove i nat? Ja, helt utroligt du, men hvor skal vi sove i nat? Og de giver den der faktisk rimelig gas derinde. De synger godt for en gang skyld. Her har vi bruden med kongekrone eller prinsessekrone. Så er det så nu, at jeg siger til bruden her om lidt, at nu begynder vi at optage, og så skal hun virkelig give den der gas, og så slår jeg sådan en musestemme til, så hun lyder helt forfærdeligt. Nu vil vi se, hvordan hun reagerer på det. Så kommer drengene på med musestemmer nu. Nyder jeg roser vel som tidsler. Og selvom det kender mig godt med meget stramme busser, så går jeg lige så tit i kjole. En god dag, jeg har en bred smag. Bruden, hør her, altså nu har jeg jo lavet det her lydstudie i mange år, og jeg har ikke endnu mødt en, der har den internationale glød over stemmen, som dine korpiger havde. Hvad synes du om dem? Altså, var det det var super god. I slår igennem? Ja, det tror jeg. Det er bestemt. Hvad tror du, der skal til for ligesom den lige får det sidste? Altså, er vi ude i noget styling, eller sangundervisning, eller? En lille smule sangundervisning vil nok ikke gøre noget. Ja. Og timing. Og timing? Hvad var det for nogle sange, I fik sunget? Like a Virgin, som gik rigtig dårligt. Så det bliver jeg vil se med de fleste. Og hvor skal vi sove i nat? Hvor skal vi sove i nat? Hvad for en kunne du bedst lide? Jeg synes faktisk, hvor skal vi sove i nat var sjovest. Like a Virgin gik frygteligt dårligt. Og den anden er vores god. Så når alt kommer til alt, så havde det nok været bedst, at det var fordi, hvis du skulle ind og lære at stribe? Ja, det er nok ikke. Jeg finder lige sådan en stang øjeblik. Ja. Og så optager vi. Det har været rigtig sjovt. Med Silly Bang. Gå til en anden. Nå, skal vi have en anden en? Hvad synes du om det? Altså, det har været rigtig sjovt. Det har været en kæmpe oplevelse. Mellem os to, ikke også? Nu, mens bruden ikke hører det. Ja. Hun var jo måske lidt skarp overfor, da hun vurderede kort. Da jeg snakkede med hende her. Ja, det siger du jo godt. Det kan du godt forstå, eller? Jeg tror også, hun har gjort sig bedre som stripper, hvis det Men vi var faktisk ved. Jeg har et nedløbsrør i hovedet, hvis det er. Det er godt. Ja. Men nu optager den. Hvem har vi herovre? Vi har jo Lene. Alene? Ja. Og hvor kender du bruden fra? Jeg kender hende fra Taekwondo. Du kender hende fra Taekwondo? Ja. Så er du sådan en slagsbror af hende? Ja. Er det rigtigt? Går du til sådan noget vildt noget? Nej, ikke så meget mere. Så Gommen, han er sådan rimelig Fordi stille og roligt.
Han har jo lidt bedre billeder end mig. Han går også til det, så han er simpelthen sådan noget, nå, okay. Nå, hvis nu du skulle give bruden et godt råd, ikke også? Altså sådan med, om det her med at slå igennem og sådan noget, hvad vil du så synes, der... Giv ham en flying Mondolio. Altså, En hvad? en flying Mondolio, så ligger han der. Det slår igennem, ikke? Nå, men jeg tænker slå igennem som slå i at igennem sælge en som- masse CD'er. Du tænker straks kampsport. Ja, det gør jeg jo. Nå. Ja. Men hvis vi nu snakker Hollywood og slå igennem musikalsk, hvad tror du så, der skal til som? Jeg tror måske, hun skal have lidt større kavalergang. Så var den hjemme. Men der kunne vi måske godt prøve allerede nu at lave sådan et rollespil, hvor vi øver det. De nappede lidt mere op. Ja, Og sådan noget. øjeblikket hen. Hvad ville Thomas Blachman sige til Like a Virgin-sangen? Han vil sige, at Og du skal have armene over hovedet og sådan noget. Anne-Sophie, hun skal lære at tie stille. Hun skal til Hollywood. Hun skal til Hollywood og finde sådan en rig mand. Eller var det Las Jeg Vegas? tænker, at det var så kreativt og så særpræget, at Det var da simpelthen uden alt det ting-tanke. Uden alle de ting. Vi kan godt forstå på bruden, at det er Like a Virgin, det er den, du føler, der gik bedst. Ja, bestemt. Den er min yndlings, men den har i hvert fald sit eget udtryk og så særpræg, som jeg ikke tror, jeg har hørt før. Det var en ny Ikke? fortolkning. Ja, det var det. Ja. Bestemt.